Prøv så Se om han når at blive der, det er ikke nok til, at jeg kan skyde ham. Du flyver lige bag med. Klamme England fly. Dinglende fly. Ja. Åh, det er tæt på, hva'? Ja, hvor er det? Nu skyder jeg efter dig. Hold kæft, det er en rassederet bus. Det var da dig, der fløj som en stik lort der. Nu er det skyld, vi taber, Christian. Ja. Og bliver dig nede. Det var lige... Du var jo lige smadret bedste mand på holdet, Christian. Vores bedste mand, hvad mener du? Ham der, han kunne lige så godt være den bedste mand, der gjorde, at vi vandt. Nej, det er mig. De er alle sammen over den anden side, what the fuck? Ej, der må være nogen herovre. Det er jo ikke passe andet. Og så... Fucking klam så, mand. Hvad fanden laver han? Det er lige din fejl, det der. Min fejl! Det var sgu da ham, der begyndte at dreje.